Jamen, vi har lavet sådan en lille robotmaskine-agtig. Der står lidt af en model derovre. Ja. Så har vi sådan selv lavet larvefød og skåret nogle af tingene ud. Ikke de hvide der, men de der jernmetaller. Det må vi selv sidde og skåre ud på den derovre. Mm. Og så har vi sådan brugt alle maskinerne her. Ja. Til at lave de ting, alle de lede, der kan sættes på dem her, har vi stort set ikke brugt, fordi vi skulle lære at bruge dem rigtigt. Du skulle lave fingrene, det var rimelig kedeligt. Nej, men jeg kan godt lide det der med, at man skulle bruge fingrene meget til at sætte det sammen. Mm. Det er ikke så meget sjovt at gøre det, men det der med det, det var en udfordring at sætte lavbenene sammen. Til at lære du meget mere, fordi der gør du tingene samtidig, i stedet for du bare får at vide, at den ledning passer sammen med den ledning. Men så ved man jo ikke, hvad der sker, men hernede sidder du og sætter dem sammen, så finder du ud af, okay, nu kommer der strøm til den ting, så skolerne er meget mere blødsødende. Han siger tingene, som de er. Ikke fordi det er en dårlig ting, fordi ja, så opfører man sig også mere ordentligt end læreren, der står og pakker det hele ind i slik og kageagtigt næsten, kan man sige, for det ikke skal lyde ondt. Så laver man jo bare tingene igen. Han går bare direkte hårdt til dem, for en til at stoppe det, for en til at lave noget. Han siger også sin mening. Det er helt sikkert. Ja, det gør han. Tænker ikke så meget over, at vi går fra det her, og jeg tænker mere, at nu skal vi tilbage og kede os i skolen. Det er mere det, der går igennem mit hoved. Ja, yeah, meget mere kedeligt i hvert fald. Ja, og så har man ikke lyst til at koncentrere sig. Men det har man hernede, fordi der har man, får man lov til at lave noget samtidig med, at de siger noget. Der skal du ikke bare sidde en halv time bare og lytte på, hvad læreren siger. Der forklarer de dig, mens du gør det. Man får mere ud af det, men det er også sjovere at lære noget, så, jeg synes, når man laver tingene. Jeg synes som elev, der skal man tage herned, fordi det er et dejligt frirum, du får, og du, altså selvfølgelig, hvis det er noget, du kan lide at lave. Så det er et dejligt frirum, du får, mens du laver noget, som du godt kan lide at lave.